tidligt om morgenen til det her. Alarmen vækker mig for femte gang. Beskederne de bliver flere og flere. Nu er vi at komme for sent. Alle de andre de stresser, de løber, jeg magter det ikke. Jeg snuser alarmen og siger til mig selv, at jeg står op om lidt. De siger, jeg skal tage mig sammen, men jeg er nu som jeg er. Du kan ikke stresse mig. Starter først, når jeg træder ind. Og jeg falder aldrig bagud, for jeg ved, at jeg har altid med vind. Alle omkring mig, de elsker at snakke, men jeg hører det ikke. En vinder behøver ikke folk til at sige, at det er nummer et. De siger, at jeg skal tage mig sammen, men jeg er nu, som jeg er. Du kan ikke stresse mig. De er så fest, at du kan spejle dig. Venter ind på floor, alle vennerne de viber. Min boss er for varm, alle labels de vil sign mig. Det handler bare om tempo. Bevæger mig for hurtigt, du kan ikke følge med nu. Vi er alle så for varm, lad os åbne mit vindue. Du kan ikke stresse mig, det burde du vide nu. Du kan ikke stresse mig. Jeg finder min egen vej. Ingen skal fortælle mig, hvor jeg skal hen. Det var sangen til sæson 15 af Klassen, som er ude lige nu. Jeg er blandt andet med, og hvis du gerne vil se en masse i Klassen, så kan du trykke lige der. Hvis jeg havde vidst, hvordan dagen ville ende, så havde jeg nok ikke været så glad. Det hele ender som et stort rod. Kæft, hvor er du barnlig. Hold kæft, hvor er du moden.